Mia har lagt Louisa til at sove i Mias seng. Og nu griner det. Lige tænde lyset. Du kan ikke tage den, hej. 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 Hvad har du gjort? Må vi lige se? Hej, jeg har min lommelygte. Så lys lige over på Louisa. Hun ligger jo og sover. Hvad er det for noget? Det er Louisa sover. Hvad var det, Louisa? Mamma, jeg har lommelygte. Jeg kan... Er du blevet puttet i Emilie seng? Ja, mamma. Mamma, jeg har lommelygte. Jeg kan mere lys. Okay. Kan Louisa sove nu? Du Vi er kan nødt- ikke lys. Ja, vi er nødt til lige at tænde lidt lys. Nej, jeg har lommelygte. Kan du give Louisa et godnatkys? Jeg har kysset hende. Og du har kysset hende allerede. Så skal du læse en historie for hende og synge en sang. Kan du synge en sang for min Louise? Jeg har ikke læst en dår. Jeg kan sige mit øje. I skal gå hav. I skal gå hav. Jeg kan sove nu. Jeg skal gå og pause, Louise. Jeg skal sove nu. Jeg er hendes mor.